det er min Andersine sløjfe. Jeg tror, det var den 4. jeg fik. Og det er fordi, jeg hedder Andersine til mellemnavn. Og det gør jeg efter min oldemor. Hun hed Amalie Juliane Wilhelmine Andersine Wirtz Henriksen. Og så Andersine stammer fra min oldemor. Og det er så min Andersine sløjfe. Den betyder ikke rigtig noget. Det er bare en stjerne. Og jeg bruger den lidt ligesom en fingerring, og den der bruger jeg jo lidt ligesom et armbånd, fordi altså nu har jeg godt nok sådan noget tingeltangel rundt om herovre, men ellers er jeg ikke sådan den helt store smykkepige på fingrene endnu i hvert fald. Så har jeg en herovre, og det er min Hawaii-dame. Og hende har jeg, fordi jeg elsker den der pin-up style. Og så synes jeg bare, hun ikke skulle have særlig meget tøj på. Og så blev det en Hawaii-dame med et lille hår. Jeg synes bare, den var så fin. Så den skulle jeg have. Sådan en rigtig klassisk sted på overarmen, helt sømandsagtigt. Hvor mange var det? Det var 3. Så har jeg en hernede. Og nu er jeg altså beskidte tæer, fordi jeg lige har haft skøjter på og sådan noget, men man kan jo ikke se, at de lugter og sådan noget. Så det der må du kigge på. Det er min sommerfugl. Au, kan du se den? Ja. Hvor der både er nøglehul, og der er diamanter, og der er stjerner, og der er en glorie. Så det er sådan lidt af hvert. Og jeg synes egentlig bare, at det er fordi, at sommerfugle er meget fine, og så skulle det bare ikke være en helt almindelig sommerfugl. Så sagde jeg til min tatovør, om han ikke kunne prøve at lave en sommerfugl, som var sådan lidt bling-bling. Jeg vidste ikke rigtigt, om den skulle have sneakers på, eller den skulle have diadem på hovedet, eller hvad det var. Det forstod han ikke helt. Så prøvede han at lave den her. Der var lige nogle flere store ting på og sådan noget. Så blev vi enige om, at det skulle være sådan her, og så valgte jeg selv farverne på den selvfølgelig. Så der er ikke rigtig nogen betydning, men jeg synes, den er rigtig flot, og når man så har ordentlig neglelak på, ikke bare som det her om sommeren, og har et par stiletter på, så ser det rigtig, rigtig fint ud.